Vi er taget ud på Herning HF og VUC for at høre om transaktionsanalysen om, hvordan man formidler et budskab. Og nu har vi fundet en ekspert, hvor vi vil stille nogle eksempler, som hun skal forklare, hvad er. Morten, har du nu husket at sende den mail til Hans? Ja, det er jo et klassisk eksempel på en omsorgsfuld forældrerolle, man påtager sig, når man snakker. Det er så meget nedladende, og det kan også være bekymrende. Ved du, hvornår der kommer TV-avisen i aften? Der er vi over i en jeg-stemme. Den er meget sådan neutral. Det er et spørgsmål, der bliver stillet. Det er ikke noget med, at man tager stilling eller har holdninger med. Det er bare et spørgsmål. Skal vi ikke pjekke for dansk på fredag? Jeg orker det ikke. Klassisk barnestemme. Den er over i det barnlige, lidt mere dristige, sådan, hvor man ikke tænker på konsekvenserne. Jeg kan ikke finde ud af den her opgave. Den er meget svær, fordi jeg ikke gider dansk. Så rører vi over i den tilpassede stemme, som er usikker og sådan lidt selvudslættende. Og man har det med at tale lidt op til andre, så man gør sig selv dårligere. Så kommer der lige nogen, hvor man så ligesom tager ind 2 forskellige personer, så nu spiller jeg 2 personer. Det er for dårligt, at du ikke kan tage opgaven seriøst. Det er jeg fuldstændig ligeglad med. Jeg har ikke fået noget søvn i går. Der er vi over i en voksen-voksen samtale. Der er uenighed. Det ses typisk ved et skænderi, hvor man lidt hakker på hinanden, uden at komme nogen vegne. Jeg er skuffet over, at du ikke kan holde på vores hemmelighed. Det må du undskylde. Det er jeg ked af. Det er en komplementær transaktion, hvor det igen er voksen til voksen, men hvor den ene voksen ligesom påtager sig forældrerollen, og den anden har barnerollen. Fordi det er, man snakker op til, eller man snakker ned til. Du skal endelig ikke komme og tage opvasken. Det er dobbelt transaktion. Der er sarkasme, og man skal læse mellem linjerne for egentlig at forstå budskabet. Tak. Det var alt. Tilbage til studiet.